Hüsten dir Blüten, schau man der Scheibe ist. Schon der Wurst, noch eine Werten. Ja. Så I fandt den her alligevel. Ja, det er jo dejligt, du viste os vej. Vi havde nemlig været her. Ja. Der måtte jeg jo... I morgen, der var jeg også her hele dagen. Okay. Der var det ikke særligt. Der både blæst og regnet. Ja, det lavede dem halve. Vi sekrerer dem også her, og så bliver de jo meget tynde i det. Ja. Og så knækker de. Ja. Dem her, dem har jeg aldrig haft problemer med. Ej. Og det er fedtsten, du selv har fundet. Det skal til at lave det der. Mand og kone. Inden fra Godthåbsfjorden. Jeg har kopieret den i biblioteket i år. Fedtsten. Ja. Jo. Der er mange forskellige steder inde i fjorden, hvor man kan bruge de forskellige fedtsten. Forordningen bestiller altid, og det bliver solgt. Ja, den er rigtig, rigtig, rigtig fin. Ved du hvad? Ja, det er godt, ja. Det er tilfældigt, hvor kommer ned til dig. Den skal jeg gerne få. Så skal jeg nok holde den tilbage, hvis jeg vil jeg gerne købe. Så nu skal jeg først have fundet nogle penge til dig i byen. Så kommer vi herned igen. Ja, det er bare i år. Tak skal du have. Ja. Så hvis de var så blødt, så ville de knække lige med det gange, hvis man havde været i. Først så skal man sørge for, at alle de små streger og sådan noget, de forsvinder. Når de er gjort, så kan man se, at det begynder at vandslide. Og hvad? Vandslide. Vandslide. Hysten, de er blødt, så man kan tage det i det. Nej. Du så den bare helt igennem og lavede figurer til mig. Så kan jeg købe den. Hvad er det, så er vi i træ? Du kommer her ved tredje, så kan jeg kysse dem. Okay, nu glemte jeg, at jeg havde dårligt kysse. Jeg kan komme i lære. Jo. Kom med. Jo, det er en aftale. Jo. Så kan jeg lige save den igen. Til mig. Hvordan er det igennem nu? Jeg tror, den falder ned nu. Lige for, hold dig hen. Hold da op, I er verdens hurtigste. Så går det lige i stand. Åh, den er flækket, kan jeg se. Man skal lige se. Jeg var lige ved at... Ja, man kan se flækkerne. Jo. Så går du bare i gang med den del. Ja, jo. Jeg skal helst have samme tykkelse. Lige 2, 3, 2, 1. Ja, det er mange myg. Okay. Bare du ikke tager med de dårlige tænder med. Ja. Det gør jeg. Så skal jeg ellers have mit muslimske slør. Den har jeg helt glemt i dag. Nå. Ja. Plejer du at sidde med det? Nej, jeg vil da bare være. Jeg har respekt for alle, men... Nu jeg skal i gang med at lave hurtige lommepenge, så... Det er ikke lige præcis. Det var fra Thy. Jeg har også været i Thy. Nej, ikke lige fra. Også Morsø. Ja. Morsø. Lige sådan en tekop, den kan jo også gå i sted. Ja, ja, nemlig. Verdens bedste... Verden.